I min levetid er der sket en voldsom forandring af det vestlige samfund. I 1980'erne så havde vi en rimelig klar konsensus om, at sandhed og virkelighed det er faste størrelser, der ikke kan rokkes ved. Vi ser hver især virkeligheden og sandheden fra forskellige vinkler, derfor så kan vores opfattelse af dem naturligvis være forskellige. Vi lægger hver især vægt på forskellige ting vores vurdering af virkeligheden, og derfor så vil vores konklusioner naturligvis også være forskellige. Men vi var dog enige om, at opfattelse af virkeligheden og så virkeligheden i sig selv, ja, det var altså to forskellige størrelser. I dag, der er der sket et voldsomt skridt i den måde, vi taler om sandhed og virkelighed på. Nu er sandhed pludselig blevet et spørgsmål om følelser og virkelighed. Det er blevet et begreb, der henviser til den enkeltes sindstilstand. Det er en udvikling, der ikke kan gøre andet end at lede til afvikling afvikling af samhørighed mellem mennesker, afvikling af et fælles grundlag for erkendelse, og ikke mindst afvikling af demokratiet. For når et hvilket som helst argument kan feje sig banen med det er så din virkelighed, eller vi bliver nok aldrig enige, ja, så lukker vi ned for enhver debat. Al kommunikation, det bliver til tom snak. I stedet for at tale med hinanden, så taler vi til hinanden. I stedet for at lære hinandens synspunkter bedre at kende og gøre et forsøg på at forstå, hvad det er, der gør, at den anden er nået frem til en anden konklusion, end man selv er, ja, så bliver målet i stedet at invadere andre med sine egne følelser, sine egne oplevelser og sin egen sindstilstand. Der er ikke noget fælles grundlag, for det er erstattet af tangen til at lukke sig selv inde i sin egen boble, som vi så derefter forsøger at udvide til også og omklamre alle andre. Du skal tage hensyn til mine følelser, du skal give mig ret i min selvopfattelse, og du skal sige, at min konklusion er lige så god som din. Men sådan hænger verden bare ikke sammen. Der er noget, der er tættere på sandheden end andet. Der er værdier, som er bedre end andre. Og der er en samlet virkelighed, som vi alle tager del i. Årsagerne til den her udvikling er nok mange, men jeg tror, der er en faktor, der mere end noget andet har bragt os i den her ulykkelige situation, hvor stadig flere mennesker, især blandt de unge, har angstanfald, mangler selvværd, er rodløse og i det hele taget befinder sig i en lang eksistentiel krise. Den alt overskyggende faktor, der har bragt os ud i den her superdags, det er, at vi har mistet fodfestet. Vi har ikke længere et fast holdepunkt, som vi kan anskue verden ud fra. For den socialkonstruktionistiske tilgang, hvor vi hver især skaber virkeligheden og sandheden, ja, det har gjort os til frit svævende subjekter uden meningsfuld kontakt til andet end os selv og vores egen navle. At verden er gået i den retning, det kan sådan set ikke være den helt store overraskelse. Det er en naturlig følge af ateismen. For når du afviser eksistensen af en almægtig skaber, så afviser du også et hvert ansvar for noget, der er større end dig selv. Så slipper du for at skulle forholde dig til det mørke, du har inde i dig. Du tror, at du ikke står til ansvar for dine egne handlinger, for der er ingen, der kan pålægge dig, hvad retfærdighed og moral er. Du vil selv bestemme, og du vil ikke give slip på synden. Din virkelighed og din sandhed kan jo være lige så god som en hver andens. Og så retfærdigt gør du alt, hvad du sætter dig for. Så når verden med al dens ateisme bevæger sig i den retning, så burde det ikke overraske. Sådan har det altid været. Førhen har det ganske vist ikke været ateisme, sådan som vi kender det i dag. Romerne, grækerne, inderne og skandinaverne havde jo også deres gudsbilleder. Men deres gudsbilleder havde alligevel den samme iboende rodløshed for den, der var uenig med Søvs, kunne jo bare være enig med Athene i stedet, og den, der var modstander af Thor, kunne jo bare hæppe på Loke. Så selvom ateismen i dag adskiller sig fra tidligere tider, så har den dog et fælles træk med de græske, romerske, hinduistiske og nordiske mytologier, nemlig afvisningen af Gud som den ultimative autoritet. Det er med andre ord ikke noget nyt, og det er simpelthen heller ikke noget nyt, at kirken er gået med på løgnen. Da man i middelalderen for eksempel skulle samle penge ind til Sankt Peters kirken i Rom, så overlod man indsamlingen til mere eller mindre suspekt typer, der fik frit spil til at indsamle de her penge. Så længe der bare kom mønter i kassen, ja, så blandede kirken sig ikke i, hvilke metoder der blev brugt. Man så ganske enkelt den anden vej, når indsamlerne gjorde brug af frygten for en smertefuld straf i skærsilen. Skærsilen, en hver øh, kristen øh, skulle tilbringe et stykke tid i livet efter døden for at sone sin synd inden man kunne få lov til at få adgang til paradis. Den smerte vil enhver jo gerne have reduceret, og derfor så var der et slogan, der nok kunne få folk til lommerne, nemlig når pengene i kisten klinger, straks sjælen ud af skærsilden springer. Det var et skandaløst og ukristeligt svigt af kirkens ledere dengang. Paven svigtede, svigtede, provsterne svigtede, præsterne svigtede. Med få undtagelser, for sloganet om sjælen, der springer ud af skærsilen. det er jo noget, som er tilskrevet Johan Tetzel, en dominikaner munk der stod for, øh, ja, han var en, et overhoved for afladsheden i Tyskland. Men det her slogan var en af de ting, som fik Martin Luther til at reagere øh, og øh, skrive de her 95 teser, som blandt andet blev hængt op på kirkedøren i Wittenberg. Men langt de fleste kirkelige ledere svigtede. Og desværre så svigter de også i dag. For i stedet for at imødegå løgnene, så har de danske biskopper, provster og præster skamligt valgt at gå med løgnene, i stedet for at gå imod dem og i nogle tilfælde endda bekræfte løgnene. Det er skræmmende, så mange præster, provster og biskopper der beredvilligt stiller kirkerummet til rådighed for oplæsning af Koranen og forkyndelsen af Alskens vrøvl og vås fra Woke-segmentet. Kønsidentitet er for kirkens ledere blevet vigtigere end Bibelens forkyndelse af, at Gud skabte mennesket som mand og kvinde. Frygten for at blive kaldt racistisk overskygger præsteløftet om at forkynde evangeliet rent og purt, også blandt muslimer. Biskopper, provster, præster og ledere fra de forskellige kirkelige organisationer Ja, de har altså svigtet deres kald. Til fordel for trangen til at vise sig for mennesker med brede bederemme og lange kvæster, at sidde til højbordsfester, at sidde med i paneldebatter på tv og lade sig hilse på toget, og at folk kalder dem paster. Det er så en øh, moderne omskrivning af evangeliets kapitel 23 og vers 5-7. Det er en skandale. Kristendommen er blevet tandløs og ligegyldig, og vi har kirkens ledere at takke for det. Men vi er også nødt til at se indad, for vi står ikke uden skyld. Vi har stille siden ladet det ske og undladt at råbe op og handle. Vi har tilladt kirken at tone ud i den offentlige debat og smelte sammen med alt det andet. Vi har taget kirkens stærke røde farve af Jesu blod og blandet det med farverne fra alle mulige andre livs, verdens og menneskesyn. Og resultatet, ja det er en grå og ligegyldig masse, som ikke kan bruges til noget som helst. Kirken har i dag intet, absolut intet at tilbyde. For om du er i kirken eller på kronen, så lyder præcis det samme budskab. Lykken er, hvad du selv synes den er. Det er vi simpelthen nødt til at gøre noget ved. Vi skal have kraften tilbage i kristendommen. Vi må følge Luthers eksempel og i gang sætte en ny reformation for kirken. Og det kommer til at være temaet i den livestream, vi har her på kanalen på onsdag kl. 20. Du er mere end velkommen til at sprede budskabet fra den her video til alle, du kender. Og hvis du har mod til det, ja, så må du også meget gerne gøre kirkens ledere opmærksomme på den, for vi vil rigtig gerne have debatten med dem også. Og det er altså både biskopper, præster, præster og diverse formænd og generalsekretærer for de kristne organisationer. Jeg glæder mig til at se dig.